muligt at stoppe, når man ikke kan mere. At holde et hvil. Uanset hvor udmattet jeg er, må jeg vente til vores pause. Det er klart, at en vis fysisk grundform er nødvendig for at lave sådan noget her. Når det er så sagt, så er det det mentale, der er det vigtigste. Helt klart. Altså, der er så et godt ordsprog, der hedder viljen til at ville giver evnen til at kunne. Men på et tidspunkt kan jeg ikke mere. Jeg fik pludselig en mave onde midt i det hele, så nu har jeg skidt foran hele forsamlingen. Jeg er faktisk et meget positivt menneske. Men lige præcis i dag, der har jeg mistet alt positivitet, fordi at jeg har mødt den fysiske mur i en grad, som jeg aldrig har været for før. Hej Lars. Hvordan går det? Så godt. Ikke så godt. En hård dag. Meget. Ja. Det går noget op og ned. Jeg er udmattet. Ja. Jeg er wasted. Har du ondt nogle steder? I sjælen. Ja. Det eneste, jeg tænker på, det er at sige time out. Jeg kan simpelthen ikke mere. Tænk på dit varme telt i stedet for, Lars. Jo, men jeg synes, der er så langt til det. Det er været så hårdt, så det ikke minder om noget. Normalt synes jeg altid, man kan sige, at det her er ikke ligesom noget som helst. Men det er sådan en slavetilværelse, sådan en galejtilværelse, hvor man bare bliver ved og ved og ved. Og på et tidspunkt tænker man, nu kan jeg ikke mere. Der er ikke så meget at gøre. Men kroppen bliver ved med at gå, fordi det skal. Og fordi man ikke er færdig med at gå for i dag.